Hej alle sammen og velkommen til den nye video. I dag der skal vi spille Minecraft igen. Men lige nu er det single player. Og jeg spiller ikke med Mads lige nu, så ja. Det er part 2, eller jeg ved ikke om det bliver til part 2, men når jeg laver part 2, så viser jeg nogle clips for den her lille video. Men lad os begynde. Jeg er helt alene på en masse næk. Jeg er stået op nu, og jeg havde lyst til at lave en video. Så lad os begynde. Og så er vi nødt til at udvide den her ø lidt. Og det var alt loot vi fik i går. I den der en lille timelapse. Det var mest en timelapse videoen var. Men nu vil jeg ikke lave nogen timelapse i dag. Det vil godt være, men jeg kan godt lide til de 3 der. Jeg har tænkt mig at lave. Der kommer lidt større. Så hvis der kommer mobs, så dør de ikke med det samme. Og lad os putte træet ind i kisten, så vi ikke mister det. Vi vil jo ikke miste det. Grund af det er en vigtig ressource. Vi bliver nødt til at rykke kisten, hvis jeg vil ikke have den springer i luften jo. Hvis der kommer en creeper, men det er først i cave, der kan gøre det. Men stadig det er væk. Og jeg glemte det sidste video at vise, hvordan man får det. Men nu jeg skal nok snart Madsen kommer meget snart igen, så vi kan spille sammen. Jeg tænker, at det her kan være starten af part 2, og så starter jeg den op lidt senere igen. Part 2 slash 2, det kan vi kalde den. Det er den samme dag, jeg filmer. Så det var bare lige en kort video af mig, der udvider platformen måske. Miner lidt fra blokken. Så det er da meget godt. Og de 2 første subscribers er bare mig og Mads for vores main YouTube kanal. Vores rigtige YouTube kanal. Eller det er også vores rigtige nu. Så lad os mine lidt ved blokken. Og jeg trykker lige den her. Vi skal måske også rykke kisten. Det gør jeg. Jeg bliver nødt til at tage loot. Men det kan jeg godt. Så husk at like og subscribe selvfølgelig. Det bliver jeg nødt til at sige jo. Og I må gerne skrive noget i kommentarerne. Og det kan være meget fedt. Så kan vi også bare få nogle spørgsmål. Og nu bliver det snart net. Så må vi få det op, og vi får nogle mobs. Og lad os tage den her kiste hernede. Og putte dem her. Og putte tingene hernede i. Det var vel meget godt.
Så, men det her bliver part 2/1. Grund af, jeg tænker, at det her ikke skal være part 2, og den næste skal være part 3. Men part 2/2 kommer ud i morgen. Som er den... Lad mig tænke. Vi har søndag i dag. Det vil være den... 2 sekunder. Vi har den 22. i dag. Så det er meget godt. Og ja, så smiler lidt af blokken. Starten godt. Ja. Mads han kommer senere. Så lige nu er det mig, der finder mig. Jeg kommer ud i her i 2 timer. Det er samme dag, som jeg filmer. Jeg er nødt til at gøre de sager, for at den kommer ud. Og så afslutter jeg den næsten klokken 12 i dag. Klokken 12 i dag er fint. Jeg må finde af den om morgenen klokken 7:30. Det er lidt mærkeligt, at man brugte nogle blogs, når man ikke kan minde dem. Så man bare kan minde dem. Lad os kalde ham Gert. Det er Gert, det der. Det fortæller jeg mig selvfølgelig. Du kan skrive, I kunne skrive i kommentarer, hvad I skal have at spise juleaften. Og juleaften. Og lille juleaften. Så det kunne være meget fedt nok. Så. Jeg tænker, at den her video bliver 10 minutter lang. Eller jeg kommer også til at redigere den, så det kan godt være, den bliver lidt længere. Og det kommer til at være noget musik i baggrunden. Jeg har allerede en anden YouTube-kanal, som er engelsk. Så det... Og ja, det var engang, jeg talte dansk og lavede en dansk YouTube-kanal. Men nu laver jeg kun engelske videoer. Hvis du stadig vil subscribe til min YouTube-kanal, min anden YouTube-kanal, som er engelsk, så står den på skærmen lige nu. Men Gert er vores første dyr, vi kommer til at have her på. Og jeg putter lige mine sager hernede i, for grund af, at vi vil ikke miste vores sager. Og så lidt træ her. Så godt, vi har fået noget mere birketræ. Og bum. Vi kommer også til at have sådan nogle kætter i alle vores eller rydde op i vores kiste, så der kan være træ i den her, og så ja, der er blomster i den her. Men I kan også skrive i kommentaren om, hvad I skal lave i juleferien. Og ja, det her skal nok blive godt jo. I den video, vi kommer til at filme senere i dag, mig og Mads, den kommer ud i morgen klokken 12, kan vi sige. Vi prøver næsten hver dag klokken 12. Men vi skal ikke regne med, at der kommer video ud hver dag. Men mig og Mads skal gøre os bedste. Og i den næste video, der vil vi udvide mere
Men det har jeg gjort i dag, som er kun 2 blocks mere. Men... Og det er her grå. Her grå. Gert. Så... Det har alt for denne video. Og have en god dag i dag. Hej hej.